Igennem årene så bliver hadet lidt ligesom sådan en elskerinde, man aldrig kan helt glemme. Og efter få dage væk fra vandet, så kan jeg godt mærke, at det trækker lidt i mig for at komme ud igen. Og det er en fornemmelse, at det bare ikke forsvinder. Jeg startede med at windsurfe i en alder af 12 år. Og første gang jeg prøvede windsurfing, der tænkte jeg bare, det er for fedt det her. Selvom jeg var utrolig dårlig til det. Jeg fik at vide, at jeg nok aldrig ville lære det heller. Det fik jeg så også noget op i mig, der gjorde, at jeg sådan tænkte, at det passer ikke. Det nægter jeg at acceptere. Jeg tror, at fordi jeg havde så stor en interesse for det, og jeg lige pludselig med det samme brændte så meget for det, det gjorde, at jeg ligesom fik overvundet den her frygt for ikke at kunne blive god til det. Jeg lærte det, og jeg blev god til det. Det viser jo bare, at hvis man har passion nok for noget, så kan man overkomme rigtig mange ting. Man er sådan lidt kaptajn på sin egen båd, og den følelse af frihed, den er jo helt ubeskrivelig. Ikke? Og jo bedre man bliver, jo mere frihed føler du, du har. At du ligesom kan tage din windsurfer, sejle afsted ud på havet, ride store bølger, sejle i storme, og når man er på vandet, så er alle dine tanker rettet mod, hvordan du har det ude på vandet. Du tænker ikke på noget andet. Hele min gymnasietid, der sad jeg og kiggede ud af vinduet, og hvis det ruskede i træerne, så fik jeg bare ikke lavet særlig meget. Og det var det eneste, jeg tænkte på, det var, hvornår kommer jeg på vandet? Og det er utroligt, at den fornemmelse, den har jeg også i dag. Det med at have en frygt og overvinde den og arbejde med den, det er en stor del af min sport. Og det er jo fordi, man er ude på havet. Det vildeste, det er, når man kommer ud i et hav, hvor der er rigtig store bølger. Og der føler man sig jo lige pludselig rigtig lille. Og der bliver man nogle gange mindet om, at man egentlig bare er gæst derude. Sker der noget der, at man ikke kan sejle videre, så kan man blive rigtig, rigtig bange, ikke? Og faktisk gå i panik. Og tænke, okay, overlever det her eller hvad? Men man får altid overvundet den frygt. Og så kan man altid kigge tilbage på det med et smil og tænke, at der var jeg sgu lige bange der, ikke? Så går det løs. Når man er ude på vandet, så er der sådan en rigtig dejlig stilhed, og jeg føler total frihed. Og det er jo en fantastisk fornemmelse. Og selv sådan en regnværsdag i dag, hvor vi sidder herude, så kan man synes, det er lige så fedt at windsurfe, som om havde det været i høj solskin, og man havde siddet her i shorts. Og det tror jeg ikke, man kan finde hos mange sportsgrene.